Hver fjerde dansker har det seneste halve år prøvet at ligge søvnløs på grund af private pengesager. Mange har fuldstændig mistet overblikket og er på vej ud i et økonomisk kaos. I Luksusfælden besøger programmets 2 eksperter hver uge en ny familie, der bruger flere penge, end de tjener. Og hanker op i dem, før det er for sent. Hej Buddha. Hej Jonas. Hej. Jeg står her i dag, fordi I er i rigtig store økonomiske problemer. Ja, det gør vi. Ja, vi føler ikke, vi har nok penge mellem hænderne til at kunne købe det, vi vil i vores liv. Så... Det er jeg ked af at høre. Hvilke forskellige indkomster har I? Jamen, jeg er førtidspension. Jeg har kronisk forkølelse, og det gør, at jeg ikke kan arbejde ude på arbejdsmarkedet. Jeg er nok den, der tjener flest penge af mig og Jonas, fordi jeg er en højuddannet læge. Spændende. Hvad er du læge indenfor? Jamen, jeg er gynekolog, så jeg tjener cirka 100.000 kroner om måneden. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men det er også lige meget. Men lad os kigge lidt på jeres økonomi. Du tjener 100.000 om måneden, hvilket er en ret god løn. Du er selvfølgelig også læge. Og Jonas, du er førtidspensionist og tjener 20.000 om måneden. Så det er jo en ret god samlet indkomst, jeg har på 120.000. Men altså, hvordan er det sket, at I er i den her situation? Hvilken købsadfærd og hvilke former for købsadfærd kan resultere i, at I havner i Luksusfælden? Jamen, det må nok være mad. Det er nok det, vi bruger allerflest penge på. Og så en lille smule gambling, bruger vi også vores penge på. Ja. En lille smule penge på gambling. I bruger i alt 32.000 på tøj og mad og diverse. I bruger 12.000 på husleje, og så bruger I hele 120.000 kroner på gambling. Det er ikke en lille sum, folkens. Og så har I altså en samlet gæld på 1,8 millioner kroner. Og det er simpelthen både gambling, men også ubetalte regninger og kviklån. Jamen, vi er lidt impulsive, så når vi har lyst til at købe, så køber vi det bare. Hvilke konsekvenser kan der være forbundet med at havne i så store økonomiske problemer? Jamen, det gør jo, at vi ikke snakker med vores venner og familie, fordi vi skylder så mange penge væk til dem. Det gør jo også, at vi ikke har nogen frihed. Jamen, vi har brug for hjælp, og du må altså give os nogle gode råd til, hvordan vi kommer videre i livet, og hvordan vi kommer ud af den her hjælp, vi har for at sige. Jamen, jeg kan jo ikke gøre meget, men jeg kan give jer nogle gode råd til lån og opsparing, og hvad I kan gøre. Men altså, I har jo samlet set en ret god løn, så hvis I stopper med det her gambling, og måske skruer lidt ned for diverse, så kan jeg faktisk godt se at komme ud af den her gæld forholdsvis hurtigt. Måske det hurtigste, vi nu kan se. Stop med at gamble. Hvad med, hvis vi har den store gevinst lige rundt om hjørnet, som vi har ventet på i flere år? Hvis det skal fungere, så er der en hel masse, der skal skæres ned på. Vi kan starte med at kigge lidt på jeres køretøjer. Jeg går fuldstændig af mig! Til næste gang, så skal I have solgt jeres 2 køretøjer. Vi skal bare finde ud af, hvad det er for noget. Velkommen. Tak for det. Hej Jonas. Hej. Ja, det er jo sådan nogle har I fået tænkt lidt over, hvilke af jeres køretøjer I vil sælge? Ja. Jeg sælger ikke min Mercedes, men vi vil godt sælge min knald til 35.000. Vi er række med min Mercedes. Vi har tænkt lidt over det, og vi sælger min knallert og hans Volkswagen, og så beholder vi min Mercedes for at dække vores behov. Og hvad kan I få for dem? Vi kan cirka få 35.000 for hans knallert, fordi den har de her guldbelagte fælge. Og så sælger vi min Volkswagen for cirka 65-55.000 kroner. Okay. Så det dækker. Det er godt. En fed piece. Så nu har jeg altså samlet en pengesum på 90.000 kroner. Det vil sige, at I kun mangler 1,7 millioner! Og de 1,7 Buddha, er du så lægge telefonen fra mig? Måske. Og de 1,7 millioner kan I altså få betalt, hvis I stopper med at gamble. Det kommer fandme ikke til at ske. Det bliver det nødt til. Nej. Hvis I så stopper med at gamble og sætter penge til betaling af gæld i stedet, så er I altså gældfri om 17 måneder. Det lyder fedt. Det skal vi nok.
85.000 kroner for at få det her byggeri gjort færdigt. Hvorfor fanden sagde du så til mig, at du godt kunne gøre det færdigt? Jeg er pisse ked af det og pisse flov, og vi ikke kan få bygget det hus færdigt, fordi vi har været så grådige. Det er mig, der har brugt alle de penge, og det så skal gå ud over ham, og han sælger det eneste, som han har kært.